I begyndelsen, da Gud skabte himlen og jorden. Da han skabte alle levende væsener, store som små, der lever i havet. Og alle slags vingede fugle, kvæg, krybdyr, alle dyr og vilde dyr, var Jesus der. Da Gud skabte mennesket, manden og kvinden i sit eget billede, og da han sagde til dem, at de skulle være frugtbare og mangfoldige, var Jesus der. Jesus var hos Gud, og han var Gud, og intet blev skabt uden ham. Da den første mand og kvinde blev forrådt af slangen og var ulydige mod Gud, kom synden og døden ind i verden, og menneskeheden blev adskilt fra Gud. Men Gud lovede, at et barn en dag ville blive født, som ville knuse slangens hoved. Dette barn ville være Jesus. Så lavede Gud en pagt med en retfærdig mand ved navn Abraham. Han lovede, at Abrahams fremtidige efterkommere ville velsigne alle nationer på jorden. Denne efterkommer ville være Jesus. Der gik mange år, og så talte Gud gennem sin profet Esajas og forkyndte, et barn skal fødes af en jomfru, og hans navn skal være vidunderlig rådgiver, mægtig Gud, evig fader og fredsfyrste. På det fastlagte tidspunkt besøgte en engel ved navn Gabriel en jomfru ved navn Maria, og han fortalte hende, at hun ville føde et barn ved hjælp af Helligåndens kraft. Barnet ville blive kaldt Guds søn. Maria fødte barnet, og hun gav ham navnet Jesus, som englen havde bedt hende om. En engel viste sig også for hyrder, der vogtede deres kvæg om natten, og han fortalte dem, at i Betlehem var der født en frelser. Hyrderne ville finde barnet i svøb, liggende i en krybbe. Da Jesus var omkring 30 år gammel, blev han døbt med vand af en mand ved navn Johannes. Og Guds ånd kom ned over Jesus som en due. Gud talte fra himlen og sagde: Dette er min elskede søn. I ham har jeg fundet velbehag. Jesus underviste om Gud med visdom og forståelse. Han helbredte de syge, gav mad til folkemængden, uddrev dæmoner og genoplevede endda de døde. Jesus gjorde alle disse ting af kærlighed for at føre folk tilbage til Gud, hans fader, skaberen af alt. Men hans eget folk foragtede ham. Han blev arresteret, spyttet på og slået uden grund. En tornekrone blev lagt på hans hoved. Da de romerske myndigheder tilbød at løslade Jesus, blev han afvist af sit eget folk. De forlangte, at han skulle nagles til et kors. Derfor dømte en romersk guvernør ved navn Pontius Pilatus Jesus til korsfæstelse. Jesus blev tvunget til at bære sit kors op ad en høj, der hed Golgata. Hans hænder og fødder blev derefter naglet til korset, og han blev efterladt til at dø sammen med 2 røvere. Men selv da Jesus hang på korset, råbte han til sin fader i himlen, og var tilgive dem, der havde gjort dette mod ham. Himlen formørkedes, og efter at have hængt på korset i mange timer, sagde Jesus: Det er fuldbragt. Så bøjede Jesus hovedet og trak vejret for sidste gang. Han havde udgydt sit blod for menneskehedens synder. Jorden rystede, og forhænget i templet flængedes i 2 dele. Hans krop blev taget ned fra korset, svøbt i linned og lagt i en grav. En stor sten blev rullet hen foran indgangen, og romerske vagter holdt vagt. Men på 3. dagen tog en engel stenen væk. Jesus var genopstået fra de døde. I 40 dage viste han sig for dem, der fulgte ham og påkaldte hans navn. Jesus underviste sine efterfølgere om himmeriget og sagde, at de ikke skulle være bange.
men at de skulle fortælle verden alt, hvad de havde set og hørt. Jesus sagde, at enhver, der tror og påkalder hans navn, vil blive frelst og kaldt Guds barn. Så steg Jesus op og vendte tilbage til sin fader i himlen. For så højt elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, Jesus, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men få evigt liv. For Gud sendte ikke Jesus til verden for at fordømme den, men for at verden skulle blive frelst ved ham. Jesus sagde, at han er den eneste vej tilbage til Gud. Han er vejen, sandheden og livet. Ingen kan nå frem til Gud Fader. Alting skaber, undtagen gennem ham. Guds gave er evigt liv gennem hans søn Jesus, men de, der ikke tror, vil blive fordømt, fordi straffen for synd og ugerning er død. Der er ingen synd, som han ikke vil tilgive, men vi må bede Jesus om at tilgive os. Vi har alle syndet og gjort noget ondt, og Jesus har tilbudt at tilgive alle vores synder. Der er ingen synd, som ikke vil tilgive, men vi må bede Jesus om at tilgive os. Gud ønsker ikke, at nogen skal fortabes, men at alle skal angre. Vi må påkalde hans navn og tro på ham af hele vores hjerte. Og den dag i dag skal dette budskab om Jesus deles med alle mennesker og alle nationer i hele verden. Jesus vil komme igen, og den dag vil himlen formørkes, ild vil regne ned fra himlen, og jorden vil ryste. Skyerne vil dele sig, og Jesus vil vende tilbage med stor magt og herlighed, i spidsen for himlens hære, og han vil dømme hele verden. De, der har påkaldt Jesu navn, vil komme i himlen og være sammen med Jesus i al evighed. Han vil opbygge alting på ny. Han vil vaske alle tårer, sorg og skam væk. Men de, der har fornægtet hans navn og ikke har troet på ham, vil være fordømt for evigt. Jesus sagde, smal er den port, der fører til livet, men bred er den port, der fører til fortabelsen. Nu må du vælge. Vil du i tillid tro på Herren Jesus Kristus og tage imod denne gratis frelsegave? Eller vil du vende dig bort og afvise ham? Du kan kalde på Jesus her og nu. Bekend dine synder, og du vil blive tilgivet. Tro på, at Gud vækkede Jesus fra de døde, og du vil blive frelst. Du vil blive Guds barn. Følg Jesus alle dage fra nu af, og del dette budskab med andre, så de også skal blive Guds børn. Og sammen vil vi sige, kom Herre Jesus. Hvert eneste ord i denne historie er sandt, som det er åbenbaret i Guds hellige bog, Bibelen. Du kan bede med os lige nu for at blive frelst. Kære Gud, jeg bekender, at Jesus er Herren. Jeg tror på, at han blev født af en jomfru, døde på korset for mine synder og opstod fra de døde på 3. dagen. I dag bekender jeg, at jeg har syndet mod dig, og at der er intet, jeg kan gøre for at redde mig selv. Jeg beder dig om at tilgive mig, og jeg sætter min lid til Jesus alene. Jeg tror på, at jeg er dit barn nu, og at jeg vil tilbringe evigheden sammen med dig. Vejled mig hver dag ved din hellige ånd. Hjælp mig til at elske dig hele mit hjerte, min sjæl og min forstand, og til at elske andre som mig selv. Tak fordi du har frelst mig gennem din søn Jesu blod. I Jesu navn beder jeg. Amen.